Yes, vi skal lave en uafhængighedstest med en key-and-fordeling. Så vi har fundet på nogle tal, som vi synes er plausible. Og det vi gerne vil undersøge, det er, hvor ofte man tager til læge, om hvorvidt det er, om det er afhængig af køn, hvor ofte man tager til læge. præcis. Yes. Så i vores eksempel har vi simpelthen spurgt 200.000 mennesker, en kæmpe fokusgruppe, om hvor ofte de går til læge. Og spørgsmålet, de deltagere, de blev spurgt om, det var, om de har været til læge inden for det forgangne år. Vi har fundet på baggrund af tal fra Danmarks Statistik også. De her tal, jeg har her, og man kan også se det skrevet op i et skema herovre. Og det er altså, at 45.000 mænd sagde, at de har været til læge inden for det forgangne år, mens 55.000 ikke har. For kvinderne er det 95.000, der har været, og 5.000, der ikke har. Det giver os altså de summerede tal for folk, der har været til læge inden for det sidste år på 140.000, og for 60.000 for dem, der ikke har været til læge inden for det sidste år. Og det sammen altså 200.000 og en ligelig kønsfordeling. Når man så skal regne de forventede tal, så har vi jo taget de 140.000 for folk, der ikke har været til læge for det forgangne år. Det er vi med 200.000, som jo giver andelen, og så gange de 100.000, både mænd og kvinder. Det giver det samme her, fordi det er den samme. Det er en lige kønsfordeling. For folk, der ikke har været til læge for det sidste år, så er det jo så 60.000 og 200.000, som giver tallene. Også 70 og 30.000. Når vi skal finde vores Q-værdi, vores forhold mellem forventede resultater og observeret, så bruger vi jo formlen her. Finder summen af de observerede værdier minus de forventede i anden divideret med de forventede værdier. Og der får vi et kæmpe tal, og det er jo sådan, at jo lavere tallet er, jo bedre passer de to tal sammen, så derfor ser det jo ret dårligt ud for vores hypotese om, at der ikke er en sammenhæng. Ja. Det har vi også sat ind i TI. Vi har lavet en pulje med de observerede resultater og en pulje med de forventede, og fundet, som sagt, Q-værdien her, som vi får til de her 59.000. Vi har så defineret en funktion for vores key-and-fordeling, vores key-and-PDF, som vi har herovre, og vi har en enkelt frihedsgrad, ved vi, derfor får vi grafen, hvis vi ser her. Når vi skal finde integralet for vores Q-værdi, og ud til uendeligt, som netop er alle de sandsynligheder, der er værre end det, vi har fået i forhold til vores hypotese, så får vi svaret 0 af TI, som jo tyder på, at sandsynligheden er så lille, eller sammenhængen er så lav, at TI ikke kan regne med de helt små tal, og derfor bare skriver 0. Så ja, på den måde kan vi sige, at vi må forkaste vores hypotese om, at der ikke er en sammenhæng.